Hej og velkommen til den her video. I dag der skal jeg pakke noget, jeg har fundet her. Det er den her. Det er et joystick, det er den der, jeg spiller Microsoft Flying Simulator. Ja. Nu skal jeg lige se, om jeg kan åbne den. Og hvis I ikke ved, hvad det er, jeg skal, så er det, at jeg skal åbne den, og så kan I så se det. Men så er spørgsmålet, hvordan jeg åbner den. Så der. Så kan I... Jeg synes, I skal starte med at se det derude. Men jeg tror bare, det er pap derinde. Nu skal vi se, at det er pap. Men I får lov til at starte med at se det er rigtigt, men ikke pappet. Nu skal jeg så væk. Jeg henter lige en saks. Jeg skulle bare lige finde saksen. Det er det. Så, ja. Så skal jeg bare lige åbne den, fordi jeg ikke kunne sætte den op, så klipper jeg den op. Lad os få det op. Så er det fast. Sådan der. Så væk med det. Her er det. Tingene. Delene. Det hele. I skal starte med at se det. Hvordan ser det ud? Godt? Det håber jeg. Nå, wow. Det er flot. Her har vi sådan noget. Jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder. Men vi prøver at tage det ud her. Okay, prøv at se det her. Det vil være vanvittigt. Så er det den. Så ryt. Den er faktisk ret fed, det her. Og så er der bare... Wow. Det er jeg glad for. Ja. Og der ligger noget mere. Ligger der noget kabel her. Men filen. Der ligger mange smådele hernede. Så... En pind er nok. Skal vi se, der ligger nok en setting. Okay. Nej. Knap, jeg mangler. En anden ting der med, det er bare noget søm. Men jeg starter. Og så skal vi væk. Den her. Vi prøver at tage den ud, så kan se den. Wow. Prøv at se det her store dyr. Det er vildt det her. Ja. Det var alt for den her video. Husk at like og subscribe. Men inden jeg slutter af, så hvis I vil se en mere, så skal I huske at like og subscribe. Så vi ses.